Hej. I dag skal vi i Fiskeriets Kranjehøj og kigge på en ny range af tinger fra Vestin. Og der er tinger, der dækker alt fra bitte små springringe til større springringe og bide kroge over og sakse osv. Altså alle de tools, man skal bruge som predatorfisker. Her kan du se nogle af dem. Saks. Stor afkroningstang med udveksling. Mindre splitringstang. Større splitringstang. Og sådan en til at bide kraftige wire på krogeorme. Så der er simpelthen det hele. Så lad os kigge lidt af mig og gå i dybden på, hvad kan de forskellige af dem egentlig. Her har vi saksen Line Scissors. Der er en lille øsken til retractor eller til en gummisnor, så den altid er ved hånden, når man er ude fisk. Der er gummi ydersider på håndtaget her, som gør, at saksen ikke glider så nemt, når man har kolde fingre og måske også er lidt slimet. Den har sådan en riflet inderkant på æggen, som gør, at den skærer virkelig godt også på fletlinjer osv. Den er super, super skarp. Og ja, i det hele taget bare en god kvalitetssaks, som er perfekt at have med på fisketuren. Lad os kigge nærmere på Spitrings pliers her. Som du kan se, så er der et ergonomisk greb, hvor man også, der er den heroppe, som gør, at man ikke glider nedover. Den er relativt let, fordi den er hul, men samtidig rigelig stærk. Så er der sådan en indvendig fjeder her, der gør, at den selv kører ud igen, så man ikke skal til at sidde og hive i den, når man har kolde fingre. Når man skal skære wire osv., så er der tungstens æg her på den her. Det virker bare super godt. Der er mulighed for crimping her i de her notches her. Og også man kan også fladcrimpe her på den her del af kæben. Man kan få et godt greb om hvad som helst her, fordi der er driflet, og så har vi selve tanden til spidringstangen herude yderst. Så den kan det, den skal, og den kan det med stil, må man sige. Super flot, lækkert design, der bare ser for fedt ud. Så simpelt kan det siges. Ja, men her der har vi så dens fætter, HD Spitring Plier. Den er lidt anderledes bygget op. Hvor den her den havde indvendig fjeder til at åbne og lukke, så har den her en udvendig fjeder. Og det fungerer. Det er hip som hop, det fungerer lige så godt. Der er en låsemekanisme her, så man kan låse tangen også. Det er nødvendigt, når man har den konstruktion. Og så har vi ellers et ergonomisk grip af samme type, lækkert at holde på. Huller til kort, hvis man skal have det. Eller altså til sin lille snor. Den her, den er der to forskellige størrelser af. Den findes i 16 og i 19 cm, den her. Og en anden forskel på de her to, det er, altså den her, den er titanium-coated, hvor den her var teflon-coated. Den her, den har også en noget mindre tand, så den er sådan lidt mere finesseagtig end den anden her. Man kan se, at den har en noget kraftigere tand til de større jerkbaits osv. Når man fisker gedder, som jeg gør i dag her, det er lige inden fredningen, og sådan en dag som her, hvor solen skinner, og der er højtryk og sådan, der er ofte rimelig godt gang inden, så kan det godt være, at gedderne sluger dybt. Og der er det jo ret nødvendigt at kunne komme ordentligt ned i svælget på den og få et perfekt greb om krogen, så man kan få den sikkert op, så fisken ikke tager for meget skade af det. Og til det formål, der har Vestin i deres nye serie to forskellige lange tænger. Det her er den ene af dem. De har også en, der er fuldstændig straight. Den har jeg ikke lige med her. Den her, der hedder Double Jointed, den er virkelig fed, fordi den har en udveksling her midt på tangen. Og det gør simpelthen, at den her kraftudveksling, den gør, at der er meget større pres på herude på kæberne, så det vil sige, at man får et meget mere solidt greb om krogen. Det kan altså være nødvendigt, når man skal have især større kroge fri, der sidder lidt langt nede. Og det er virkelig godt lavet her. Den er af carbonstål, og den er teflonbehandlet, så den er korrosionsbestandig. Så det er fine grejer, som man siger. Og den her, den har vi fået testet rimelig godt her i dag på gedderne, der har været gang i den. Og der bliver nok også mere gang i den lige om lidt. Ja. Og så er der Vestins Powercutter. Det er den her. Det er en super fed tang, som
som kan bruges til både at bide line og metalwire og så videre så videre over. Men den kan altså også bruges til at bide krog over, hvis man har sat en krog i fingeren, så kan man jo ikke bare flå den ud, så skal man bide wiren over og tage en baglæns ud, så modhagen kommer af. Og det kan man altså bruge den her til, og det kan man, fordi den er så kraftig. Kombineret med, at den har den her udveksling, som gør bidekraften herude endnu stærkere. Så det er kombineret med den bare bundsolide konstruktion, samtidig med, at den er ret let. Det gør, at man kan bruge den her, nemt have den med i tasken, fordi den hverken fylder eller vejer så meget, samtidig med, at man har mulighed for at få klippet en krog over, hvis man skulle være uheldig. Så det er et meget godt allround tool at have med, uanset hvordan man dyrker sit predatorfiskeri. Nå, men nok om med den nye tangserie fra Avestin. Der er lige en tang, jeg skal nævne, som vi ikke har med. Den hedder Finesse Split Ring Plier. Og det er sådan en super fed lille tang, som man kan bruge til de allermindste springringe. Og det er jo perfekt, hvis man altså små bækker, uoplører, små spinner eller et eller andet. Små arborgeavn. Så er den helt perfekt til at ordne springringene. Og den er også super perfekt til, når du fisker release tackler eller claw connectors osv. osv. Der har du også ret små springringe, du skal deal med. Så den er også vigtig, men den kommer altså først lidt senere, men helt klart en tang, man skal holde øje med. Ja, jeg har haft en del hug her på det sidste. Jeg har fået 7 eller sådan noget inden for de sidste 2 timer, så mine tænger her fra Vestin, de har godt nok været på arbejde, så vi kan bare lige sige, at de virker. Wow. Farvel!